Tror du ikke lige, vi skal starte med at sige, hvem vi er? Kan du ikke lægge for, Lili? Jo, det kan jeg godt. Jeg hedder Lili, og jeg har arbejdet med digital læring i forskellige sammenhænge de sidste i hvert fald 15 år, både i offentlig og privat regi, sådan lidt forskelligt. Ja, ja. Og jeg hedder Charlotte Sederstrøm. Jeg har et firma, der hedder IT Univers. Det har jeg haft i rigtig, rigtig mange år. Vi har også, jeg har lavet e-læring og digital læring også i mindst lige så mange år. Og så kommer vi faktisk til at tænke på, Lili, fordi det er faktisk første gang, vi holder webinar sammen, men det er jo ikke for første gang, vi mødes. Nej, det kan jeg ikke lige frem påstå. Ja. Kan du ikke lige, hvad... Jo, jeg tror, vi nærmer os de 20 år, at vi sammen slog vores folder med og noget akademiuddannelse i noget ledelse, Okay. som vi underviste på sammen. Det er rigtigt, der var lederkurs, vi holdt sammen. Ja. Der er en eller anden, der skriver ud i chatten, at der er ekko på forbindelsen. Jeg ved ikke, om der er andre, der har det problem. Jeg synes, for mig er det meget okay, det der kører her. Men Ja, det er ikke her, siger nogle andre. Nå, vi kører i gang, fordi vi har jo et helt eminent dejligt forløb her, vi har sat sammen. Det synes vi i hvert fald selv, ikke? Og det er sådan, at jeg har slået optag-knappen til, men det skal ikke gøre jer ræd, jer der sidder derude og kigger på og lytter. Fordi hvis I skriver noget i chatten, gør et eller andet, vi kan også lukke din mikrofon op til sidst, hvis der er et eller andet, I spørger om, så klipper vi selvfølgelig fra i selve optagelsen. Så du kommer ikke til at figurere på nogen måde, hvis du siger noget, fordi vi vil rigtig gerne have spørgsmål, fordi det er faktisk ret sjovt også at få spørgsmål til sådan noget her. Men spørgsmålet er lige om ikke, jeg skulle lige snuppe skærmen og fortælle, hvad der skal ske. Det plejer at være en meget god måde at ligesom sætte gang i tingene, ikke? Så der er styr på det. Ikke? Skal vi ikke lige gøre det? Så prøver jeg sådan her og lige trille en slide frem, så kan jeg se, det satser jeg på, at vi ser alle sammen nu her. Det kan jeg lige tjekke. Det ser godt ud, fordi det første, der sker, det vil sige lige om et øjeblik, det er, at Lille viser et eksempel, så vi hurtigt kommer i gang med, hvad er det for noget, vi overhovedet snakker om med det her vibe coding for undervisere. Hvad kan vi bruge det til? Altså lige få noget, det er sådan noget, I snakker om. Og så vil jeg vise et par slides, hvor jeg lige fortæller, hvad er det principperne i det, vi har fundet ud af den her teknologi. Hvad er det, man kan? Sådan lige overordnet set, hvordan får man det ud til deltagere og så videre, det her materiale. Og så kommer det mest spændende, og det er jo det, der fylder mest. Det er, hvordan du gør. Og der skiftes vi. Lille kommer med nogle fede eksempler, hun har lavet, og jeg viser også lidt, hvad jeg har lavet, sådan så vi viser det inde i der, hvor vi prompter, så I lige får noget, I kan lure på. Ikke? Og så som sagt, så har vi lidt opsamling til sidst, og spørgsmål, men det må gerne komme undervejs i chatten, for jeg kan se, den virker. I hvert fald chatten, der er en masse, der skriver. Jeg skal nok holde øje, og Lille holder også øje, om der er nu nogen, der stiller nogle gode spørgsmål. Så skal vi nok prøve at samle op på det. Ikke? Men jeg tror lige først, bare fuld gang i den. Lille, skærmen er din. Tak skal du have, Charlotte. Så kører vi. Jeg skruer ned for min egen lyd. Det plejer at være godt. Så skal vi meget gerne komme hen og vise jer et eller andet. Og kan I se, at der står noget om de 4 takter i en benzinmotor? Den er jo sådan en sjov en, jeg lavede bare for sjov skyld. Og den er lavet alene med en prompt. En meget, meget simpel prompt, jeg har lagt ind i... Jeg kan ikke huske, om det er ChatGPT eller Copilot. Jeg bruger mest ChatGPT, men det er ligegyldigt, hvad man lægger ind i. Og jeg har egentlig bare skrevet, at den skal lave en interaktiv opgave som en HTML-fil, der omhandler de 4 takter i en benzinmotor. Målgruppen, det er unge mennesker uden erfaring om emnet. Det kunne være mekanikerlærling eller nogle andre nogen. Og så har jeg skrevet, at der må gerne indgå praksisnære elementer, og så vil jeg gerne have, at den har et flot visuelt udtryk. Og det smider ind i prompten, og så går den i gang med at arbejde, og der gik cirka 5 til 6 minutter, så fik jeg det her ud af den. Og det synes jeg egentlig var meget godt, at den smule, jeg har sagt, det er sat ind i den. Og den er simpelthen lavet sådan, så den skal jo forstås som et understøttende element på noget læring, fordi de her, der vil lære det her, de har forhåbentlig fået det vist og forklaret af en lærer undervejs. Men som noget repetition, eller som man kan gå ind og sige, hvordan var det nu lige, det virker helt fra starten af. Og her der kan jeg vise jer, at jeg ved ikke, om nogen af jer der har kendskab til det, men det har de fleste måske på et eller andet niveau. Så trykker man frem, og man får en forklaring heroppe, hvad det er, der sker. Altså vi starter med at suge noget luft ind, så trykker vi på den næste, så bliver det komprimeret, og nedenunder, der står der faktisk sådan en forklaring på en lidt mere, hvad skal vi sige, jordnær måde. Næste takst, jamen der sker noget forbrænding, det er der, hvor tændrøret det begynder at knister.
og så har vi udstødningen til sidst. Og så kan de få sådan en repetition af, hvad er det nu, det går ud på det her, hvis det kan være lidt svært lige at få det hele med. Og så er der lavet sådan en lille opgave, hvor man så skal trække og slippe sine forskellige løsningsforslag ind her. Det var nok ikke lige det helt rigtige. Men hernede, der har jeg så en anden mulighed for, at jeg kan skrive et eller andet, og der er et spørgsmål, og så kommer der også lidt feedback. Feedbacken kan man udbygge, og det her, det var et første forsøg. Det er første take. Både Charlotte og jeg kommer til at vise jer processen på et senere tidspunkt, men jeg har noget at starte med. Det kan godt være, at jeg siger, okay, der mangler noget her. For eksempel, så ved jeg jo, hvorfor kommer den ikke med feedback herop? Hernede siger den kun, det er en af 2 opgaver, der er løst. Der er noget, jeg skal ind og justere. Men første take, det har jeg at gå med her. Jeg håber, det gav lidt mening om, hvor hurtigt man kan gøre det her, og hvor, let og ubesværet det faktisk kan gøres. Ja, det er fedt. Altså, det er jo fuldstændig lammende. Når jeg tænker på, at jeg har brugt timer på at sidde og konstruere interaktiv e-læring i alle mulige programmer og nørde med forskellige koder og så videre for at få tingene til at fungere rigtigt i forskellige programmer. Og så kan man simpelthen få nogle udkast her, som man selvfølgelig skal bearbejde indtil det passer til den målgruppe og det, der står og så videre. Men det kommer vi ind på nu, hvordan man styrer den her proces, så man får noget af det, man gerne vil have. Men altså bare det, at fordi jo, at de her sprogmodeller har så meget, kan vi sige, suget så meget HTML-kode til sig, så det er jo et monsterbibliotek, de har at arbejde med, og derfor kan de jo lave det her på et øjeblik, hvor vi andre ville have været timevis om at lave det her, få det til at virke, og hver gang man skulle rette sig ind og finde koden osv. Så det er jo helt håbløst, hvis man slet ikke kan noget kodning, men her, der kommer vi altså lige igennem med det samme, ikke også? Og tro mig, Charlotte, jeg kan ikke noget kodning, overhovedet ikke. Jeg kan bare undervise, det gjorde det rigtig, rigtig mange år, men jeg kan forklare dem, hvad det er, jeg vil have, fordi jeg ved godt, hvad det er, jeg vil have. Og så bliver det jo skægt det her, for man kan se, hold da op, skal der ikke mere til? Og så var man blød på tanden. Og det er jo det her altid, som vi jo også begge to snakker om, altid når vi har med AI at gøre. Det kræver enorm faglighed at lave noget ordentligt med AI. Ikke? Så det er ikke så, fordi den laver tingene for, at vi kan bare tage alle til at lave det her. Det kræver stadigvæk enorm faglighed, stadigvæk som underviser og konstruerer materialer med henblik på noget læring. Og så er der jo selvfølgelig også det skulle jeg måske lige have sagt, da jeg viste, min side der, at jeg skal jo ind og kontrollere, om den har gjort det rigtigt, eller den er kommet med mail anden gang sludder. Nu er jeg godt i stand til at kunne fagligt vurdere, om det er rigtigt, men ellers så får jeg jo en fagperson til det, hvis det er noget, jeg ikke har nogen forstand på. Er det her korrekt, eller har han digtet en historie? Og det kan den jo godt finde på at gøre en gang imellem. Det ved vi. Men lad os lige se lidt om, hvad går det her egentlig ud på. Ja. Sådan, mere sådan, skal man sige, i forhold til og sådan mere systemet i det her, og hvad er det egentlig handler om. Så skal jeg lige have fat i min lille Zoom-ting hernede, så jeg stadigvæk har styr på det, så der er meget del at komme i en kat igennem, sådan er det jo. Det her. Men nu skal I se, hvad det er, det går ud på. Det er at have lidt principper om det her. Det er jo altså, at man som Lille siger, man laver en prompt, og så høvler man den ind i en chatbot, og så bliver man ved med at forbedre, ligesom når I laver alle mulige andre promptene, hvis I er vant til det. Ikke? Men det, der kommer ud af det, det er altså en HTML-fil, altså en webside, som man kan vise, som alle mennesker faktisk har, der har en computer eller en tablet eller noget, kan vise i en browser. Det er det, der er så fantastisk, at det er jo et format, som er gangbart i alle mulige på alle mulige systemer. Og det kan man jo så sende ud til, så bare til enkeltpersoner, som Lille og jeg, vi sender til hinanden, skal du bare se, hvad jeg har lavet, og så videre. Og så kan vi åbne det. Men vi kan jo også give det ud til vores kursister, vores studerende, hvem vi nu underviser, eller vi kan lægge det, som jeg gør, på læringsportaler, eller integrere det i e-læring, det her. Så det har enormt perspektiv, eller det er allerede fantastisk, det man kan gøre, fordi vi kan distribuere det. Det er jo det, der altid er problemet. Hvordan får man ting ud, der er interaktive? Men det kan man altså, fordi vi laver HTML-filerne ligesom en hjemmeside faktisk. Og nu skal jeg fortælle dig, ligesom vi har spottet 3 måder, vi ligesom går i gang med det her på. Enten så laver man det i et hug, sådan kan man sige. Det som Lille viste med 4-taktsmotoren, at hun får den både til at lave indholdet, det faglige indhold og opsætningen i HTML-format.
Det er en måde. Det er, hvis det er sådan ret enkelt, man skal lave, og man ikke selv har noget materiale. Vi anbefaler også, hvis det er lidt mere komplekst, at man først prompter sig til noget indhold, eller altså få det lavet. Måske bruger man en anden sprogmodel. Måske bruger man Claude til det her indhold, og så går man over i Copilot, hvad man nu bedst kan lide, og laver opsætningen, så det bliver sin HTML-fil. Endelig så er det også det, som jeg mest laver, det er, at jeg har noget indhold selv. Og der skal man jo lige tænke på rettigheder og alt det der, det har jeg jo styr på. Det kan være, at jeg har skrevet noget, har noget materiale i forvejen fra nogle kurser, som jeg lige vil have peppet op, og så vedhæfter det, der linker til det, og så uanset om man bruger den ene, anden eller tredje metode, så kører man det igennem sin yndlings chatbot, og ud kommer så interaktivt materiale. Det er det, der er tricket. Det er, at man kan forvandle enten noget teksten selv laver, noget materiale, eller noget man selv har, og så ud kan man lave til noget interaktivt. Det er det, der er helt formidabelt. Lili, vi må se noget mere om, hvordan du gør det her. Ja, nu skal du bare se. Du er i gang med at dele? Ja, det er jeg. Det kommer. Der skulle meget gerne komme noget frem på skærmen. Der var en chatter. Her der har jeg fået åbnet min ChatGPT, og der har jeg en opgave om, at jeg skal lave en opgave til noget pleje, sundhed, et eller andet, som jeg ikke har noget fagligt kendskab til. Jeg skal lave nogle opgaver, dem har jeg lavet, eller jeg har fået ChatGPT til at lave dem. Og jeg har bedt om at få en vejledende løsning også, fordi det er en meget god idé, og så få tjekket det. I første omgang har jeg bedt ChatGPT om at generere det her ud fra noget lovtekst. Den skal trække nogle elementer ud. Det har den så gjort, og der er nogen, der har kigget det igennem og siger, det ser fornuftigt nok ud. Og så lægger jeg dem op i min ChatGPT, og så skriver jeg, som I forhåbentlig kan se, kan du lave vedhæftede opgaver med vejledende løsning som interaktiv HTML-fil. Deltageren skal kunne gemme svardokumentet som PDF-fil, og lave den gerne med animationer og pædagogisk. Og så går den jo ellers i gang derudaf. I første omgang tænker den kun lidt over 2 minutter, og så kommer der et eller andet. Det vil jeg godt lige have. Jeg vil godt have lidt mere noget på. Og så har vi ellers en snak sådan frem og tilbage om, hvad der skal puttes på. Jeg synes, vi kunne godt bruge lidt mere af det der. Og der mangler lidt, eller der er et eller andet, der står forkert, eller der er et eller andet, der ikke helt fungerer, som det skal. Og så på et tidspunkt, så er den så langt, så jeg tænker, jamen nu er jeg egentlig ved at være rimelig tilfreds med det, den laver. Og så forhenter jeg filen ned, altså HTML-filen, den downloader jeg simpelthen. Og så skulle jeg meget gerne få selve den fil frem. Den kan I forhåbentlig se. Den er der. Sådan ser den ud i færdig form. Og så kan man jo vælge, hvordan, hvis man har logoer eller et eller andet at sætte op. Og der har jeg puttet forskellige ting ind. Der er lige sådan, hvordan man gør. Man kan skjule eller vise af løsningerne. Og så er der ellers nogle forskellige spørgsmål hernede efter. Og der er lidt hjælpetekst. Hvis man nu har lidt svært ved at komme i gang med at sige, jeg kan ikke helt huske, hvad det var, jeg skulle. Og så har jeg også fået den til at sætte hjælpespørgsmål ind, så man bliver lidt endnu bedre på vej. Og så skriver man selv sit eget svar hernede, at man benytter barn måske. Og så kan jeg faktisk også rulle en vejledende løsning ud også, hvis det er nødvendigt. Igen skal I jo tænke på, at det her det er understøttende, og det er repetition, og det er, hvor man går ind og siger, det her har de selvfølgelig fået gennemgået, og måske er det noget, de her deltagere, de har fået i praksis, de har arbejdet med det i praksis, men det er måske et stykke tid siden, og så bliver der stillet krav til mig, nu skal de kunne huske det igen, jamen så kan de gå ind og kigge på den her. Og når de så er færdige med deres ting, så kan de gå op og trykke på den her gem som pdf, og så får man faktisk den her frem, som vi jo nok de fleste kender, man går ind og vælger op med printeren, at man gemmer dem som en pdf-fil. Og så vil det sige, så har de deres egne, hvad skal vi kalde det, noter, eller deres egne bemærkninger. Dem har de på deres egen computer. Og på den måde, så kommer vi igennem et lidt, måske tungt forløb på en lidt mere aktiverende måde.
Det er super. Sådan. Der er jo, altså, det er jo det her med, at der er uendelige muligheder. Prøv at forestille dig, hvor mange forskellige hjemmesider, hvor forskellige de er. Og det er det samme her, vi kan bare lave det, vi kalder det bare undervisningsmateriale. Fordi det er jo sådan set det, vi kender som hjemmesider, det er jo HTML-filer. Så på den måde er det jo det her med, at pludselig kan vi lave noget, som ellers vil kræve kodning. Og det er det, der er pointen i det her. Det er, at vi får hjælp til at lave kodningen og opsætningen. Det er simpelthen det går ud på. Jeg har også lidt eksempler, bare lige for at vise lidt forskelligt, så I kan se, det er jo fuldstændig grænseløst det her, og vi har snakket om, hvad fremtiden også byder, fordi det er jo også helt svimlende, vi har idéer til, hvad vi skal klemme den til at lave, ikke? Fordi jo. Det er jo helt vildt, ikke? Nu tror jeg lige, jeg skal prøve at få delt min skærm, så skal I bare se øjer her. Så er jeg ved at være klar med noget her. Skal vi lige se der. Share. Den der. Nu skal I se. Her er sådan en lille quiz, jeg har lavet på et tidspunkt. Kan I se, det er lidt tid siden. Om læringsstil, noget jeg underviser i noget pædagogik indimellem. Og der har jeg lavet sådan en, hvor man får det udleveret på papir, når man sidder på kurset. Og så har jeg også lavet sådan et system, hvor de spørgsmålene har at gøre med, om man er enten visuel, auditiv eller taktil. Og så skal man sidde bagefter og regne ud, hvad der får flest point ud fra de her spørgsmål. Så når man svarer på de her 24 spørgsmål, så får man sådan en eller anden indikation på, hvordan ens læringsstil er. Sådan bare lidt for at vise det her med læringsstil. Og den er jo fint nok at sidde og lave på bordet, og fint nok at sidde og skrive, men det kunne også være sjovt at lave den interaktiv. Det har jeg luret på, at sige, det bliver godt nok lidt bøvlet at sidde og lave den, og skulle prøve at kode det og få det lavet, så det tæller sammen, hvor folk må kun sætte kryds et sted, og ikke 2 steder i samme række, og alt sådan noget bøvl, ikke? Tænk, det bliver bare besværligt at lave, ikke? Så smækker jeg ind. Min foretrukne er Copilot indtil videre, altså det kan jo skifte, sådan ved vi. Men lige nu er det Copilot også fordi, at der har jeg jo beskyttet mine filer, fordi jeg har en sikkerhedsudgave, ikke? Så det er kun min egen organisation, der har adgang, så den må ikke bruge det til at træne videre. Det skal I jo virkelig tænke på, hvis I putter jeres eget undervisningsmateriale ind, putter det ind i en sprogmodel, så bliver det jo hapset, ikke, til træning, hvis ikke I har en eller anden form for licens og styr på, hvad det er for noget, hvor det bliver af, det I hælder ind. I kan se, jeg har i hvert fald lagt de her 2 Word-filer ind, som var for mit materiale, jeg lige viste før med selve, kan vi sige, spørgsmålene, de 4 spørgsmål, og hvordan de skal tælles sammen. Og så skriver jeg, kan du oprette en interaktiv formular ud fra vedhæftet, så fortæller jeg lige lidt om, at brugeren skal krydse af, der må kun sættes et kryds, og det er det her med, at man skal jo ligesom sætte rammerne, når man har noget materiale selv i forvejen. Hvordan skal du forstå det her materiale? Ligesom hvis jeg vil bede om at få idéer til forbedringer, eller når I prompter noget andet. Her skal jeg bare fortælle, hvad er det, du skal komme ud med for noget output. Og så kan I se, ligesom Lili gør, så er det altså også, vi har en lille snak sammen, Copilot og mig, ikke? Det er ikke bare sådan lige første hook, det her. Og der kommer nogle forskellige ting, og jeg kan jo lige vise jer nogen, at så kom der en der, og så siger jeg, giv mig den færdige fil som link til download. Altså nogle gange skal man klemme den lidt, ikke? Og så skal jeg lige se, der er en her. Nu skal I se, sådan der ser den ud her. Og så vis svar, når man har svaret på dem alle sammen. Det var så en udgave. Og så går jeg lidt videre og siger, jeg pepper den lidt op. Jeg tror faktisk, det var en, der kom ind efter, for jeg har givet den nogle farvekoder også. Og jeg skal gøre den lidt smallere. Altså, jeg laver noget med selve formateringen af det. Og mere professionelt og så videre, og så siger jeg også til sidst, jamen og de skal også vælge brede og sådan noget, så vil jeg gerne have det ser ordentligt ud, ikke? Og jeg bliver ved og plage den stakkels lille en her. Og en titel vil jeg også gerne have på, det kan også være noget tekst, introduktionstekst, hvis nu folk ikke får så meget at vide, men bare får den leveret, den her af mig inden kurset. Jeg kan se, der er nogen, der spørger, og jeg vender tilbage til det her med om ens model, og det her med, at man sikrer at man har nogle licenser. Jeg har en licens til Copilot, som sikrer, at jeg kan bruge mine filer, og det ikke kommer ud i verden. Så det er jo noget, man køber sig til. En licens, ikke? Betalingsløsning, lige præcis, som Anna-Marie har spurgt om. Så får jeg også lige lidt til, jeg vil gerne have, der er noget grafisk også. Altså man skal bare ønske. Det er jo sådan lidt ønske. Halløj, ikke? Bare blive ved. Hvad vil jeg have? Hvad er det bedre? Jeg vil have det sådan. Prøv det her og lave det sådan, og så videre. Jeg skal også have, så folk kan gemme sit resultat som en grafisk fremstilling med procenter, og så videre, så videre. Og nu kan I se, hvor langt jeg nåede, efter jeg havde pladet den rigtig meget. Så får jeg sådan en her med en lille tekst,
og der er sådan en lille boks om, hvor mange har man nået at svare. Nu tager jeg altså lige og hugger det igennem, og det bliver lidt tilfældigt, må jeg nok sige, selvom jeg nok kender spørgsmålene, men jeg ved ikke, hvad det ender med. Det er faktisk lidt spændende, sådan en lille quiz her. Det var hvad jeg skulle sende den ud i. Det var hvad jeg skulle lægge den i chatten. Det kan også være en mulighed. Nå, nu får det lidt af dem og dem. Nu skal I se, så ser jeg vis svar. Jeg ser, så kommer der sådan en her, og jeg har ikke lavet andet end de der forbandede prompter. Og så kan man så få det gemt, så kan man gemme det som et billede. Og der kan man altså få sit resultat, og den har talt det sammen på alt det der system, som jeg har bedt den om. Og jeg tjekker selvfølgelig, at den gør det rigtigt, ikke? Men det er simpelthen bare sådan en lille fix ting, den kan lave, ikke? Bare ved at prompte mig til det. Og det er det, der er helt hysterisk. Altså, at man kan med relativt få ord og noget materiale, så kan man faktisk så kan man faktisk få lavet rigtig meget interaktivt materiale. Du må gerne bryde ind, Lili, fordi jeg snakker uendeligt. Det gør du jo også. Ja. Altså, jeg kom til at tænke på, Charlotte, at det der med, at det bliver ved med at udvikle sig hele tiden. Ja. Mit seneste eksperiment, det er at prøve at lægge speak på. Ja. Og der må jeg indrømme, at ChatGPT er noget mekanisk og maskinagtigt og meget tydeligt, og den taler meget langsomt på nuværende tidspunkt. Ja. Men jeg ved jo også godt, om 3 måneder måske, eller før, eller måske lidt senere, jamen så bliver det mere og mere flydende. Fordi det går simpelthen så hurtigt, og den kan mere og mere. Og det er egentlig ikke det, der er den store udfordring, det er at få lavet noget, der ser drøn godt ud osv. Det er netop, som spørgsmålet gik på, med vores sikkerhed, vi er nødt til at være meget opmærksom på, og have meget fokus på i den der sammenhæng. For det andet her, det er utrolig let, og det er smadret sjovt. Ja. Og så det man måske sige, komme til at glemme sikkerheden lidt en gang imellem. Nej, men det man jo også kunne gøre, det var, nu bruger vi jo bare de almindelige chatbots, ikke? Men man kan jo også bruge deciderede programmer, der bruges til at lave websider, altså sådan noget som Lovable eller Henosia osv. Programmer, hvor man køber en licens til, og hvor man har sine ting liggende, som også prompter sig til indhold. Så det kan vi måske lave et webinar om en anden dag. Men altså her bruger vi bare det, som alle jo har adgang til, men vi skal selvfølgelig have styr på licenser og alt det her. Jeg kan lige nå en mere, kan jeg se. Jeg havde også bare lidt tekst. Igen det her med, jeg hælder jo bare ind i prompten en fil, jeg har, som jeg selv har rettigheder til, om intelligens, jeg har skrevet noget materiale, og så giver jeg betingelserne for det. Og jeg fortæller, det er en interaktiv formular, og der skal være et indtastningsfelt, og man skal vælge, det er en opgave, hvor deltageren skal vælge 3 af de her intelligenser, som man gerne vil arbejde lidt videre med, og man skal også skrive om, hvordan man vil arbejde videre med dem. Altså man skal taste noget lidt, ligesom i Lilis modeller også. Og så outputtet skal være et link til download, og så videre, så kommer den der, og jeg tror bare, jeg tog den i et hug her lige her i går. Kan I se her, så får jeg sådan en her, og jeg skrev, at man gerne have sådan nogle fold ud. Hvad betyder de enkelte? Og så skal man vælge 3, og når der er valgt 3, låses de resten, ikke? Og så kan man så låse dem op, så tager jeg bare også lidt tilfældigt, så kan jeg ikke vælge flere. Og det er jo det her med, at den programmerer de ting, som jeg ellers ville skulle bøvle med at få lavet, det her med, at man må ikke vælge 4, men jeg kan selvfølgelig tage en fra og vælge nogle andre. Og så kan jeg skrive, jamen jeg vil spørge min chatbot for eksempel, om hvordan jeg vil undersøge mere. Så gemmer jeg det som en pdf, og så får jeg teksten fra de 3, jeg har valgt, og så hvad jeg nu har skrevet hernede, hvordan jeg vil løse opgaven, ikke? Og det er alt sammen ved, at jeg fortæller den, hvad jeg vil have. Så det er det. Og så må jeg nok sige, det der er nok det, som jeg tror også, som du oplever, Lili, det er jo, at man nogle gange man bliver rasende på den, ikke? Altså ligesom når fordi så har man lige fået lavet noget, der fungerer, og så beder man om en lille ændring, og hvad sker der så? Så crasher den det hele. Ja. Altså, og så kan man ikke finde ud af noget som helst. Man slet ikke har bedt om. Man bliver virkelig irriteret, altså. Og der er det jo så, at både du og jeg måske er en kende sædige, at vi bliver ved, fordi vi ved jo godt, det er en fejl 40. Det handler om prompting, altså skriv, hvad man vil have, og jo mere tydelig man er, desto mere præcist bliver det også i forhold til det, man nu får beskrevet. Og jeg ved jo godt, når den kommer ud og ser mærkeligt ud, ikke? Så skal jeg ind og kigge på min prompt og sige, hvad har jeg egentlig skrevet? Har jeg været tydelig nok i det udtryk, jeg gerne vil have? Eller har jeg haft en forventning om, at det ved den da nok?
Men det gør den jo ikke. Den er jo ikke så klog, når det kommer til stykket. Nej. Jeg kan lige sige, at vi snakker også meget, når Lille og jeg, vi pluder sammen om alt muligt, og vi opdager så hele tiden, når vi finder på noget. Nu skal du lige høre. Men vi er også der med, hvordan automatiserer vi det her, så vi undgår at skulle lave de samme formuleringer gang på gang. Og der eksperimenterer jeg jo inde i min Copilot med at lave min egen agent. Altså sådan en, hvor der ligger en masse prompt inde bagved den her, som jeg bare har med hver gang. Altså så jeg ligesom kan bruge af den her prompt, jeg har lavet i forvejen, og så kan jeg måske dele den med nogle kolleger eller noget, hvis der ikke har så nemt ved det her, så siger jeg jo bare, hjælp mig i gang måske. Og så ved den her, jeg har lavet herinde bag ved den her lille agent, den vil så fortælle mig, hvad jeg skal gøre. Den går ikke i gang med at lave en interaktiv materiale, før jeg har leveret noget materiale. Og så opsætter den det på en bestemt måde. Jeg har givet den nogle farvekoder, nogle skrifttyper og alt muligt, den skal lave det i, og den måde, den skal gøre det på. Og så kan jeg bare fortælle den, eller hvad jeg gerne vil have lavet om, eller skrive noget, eller uploade noget. Så går den i gang, fordi jeg har lavet en opsætning herinde i agenter. Det kræver, at man har en Copilot. Man kan også lave egne GPT'er, det ved jeg også. Jeg har også en GPT, der fungerer stort set på samme måde. ChatGPT og de andre modeller kan jo også det samme. Så det er jo det her med, at hvis man laver så mange, som vi laver og tester, så er det meget rart, at man ikke skal skrive det samme hver gang, og ligesom fortælle, hvad det er, man gerne vil have. Men så har man ligesom basis-layoutet, og så kan man bare knalde noget nyt materiale ind, og så får man det også ensartet. Det er jo også nogle gange det her med, at man skal sørge for, at tingene er ordentlige, ikke? Det vi kunne sige nu her, hvis vi skulle samle op på det her, det er jo, at det der virkelig gør det morsomt for os, det er hurtigt. Det ligger godt for os. Jeg kan se, der også er et spørgsmål, jeg skal nok komme til det. Altså det er hurtigt. Det tager jo 5 minutter og 3 minutter at lige få et udkast. Og så kan man jo distribuere det, fordi det er HTML5. Alle, der har et eller andet apparat, kan åbne en HTML5-fil, fordi det er responsivt, og det virker på alle mulige platforme. Og så fylder det så lidt, fordi det er kodet. Når jeg laver e-læring nogle gange, så fylder det rigtig meget. Men det her, det er jo rent kode, og det fylder måske sådan en lille interaktiv ting, fylder måske 50 kilobyte. Og det vil sige, at man kan nemt sende det og få det ud til folk, der kan hente det, selvom de har dårlig netforbindelse. Det er jo det er jo simpelthen ligesom 3 guldæg i en kurv. Sådan synes jeg. Enig. Så skal vi se, der er Jimmy spørger lige, hvis man vil forbedre et AI-udkast, bevarer chatbotten så det hidtidige og lægger det nye til, eller begynder chatbotten forfra hver gang man beder om en justering. Det kan være du. Ja, det er lidt forskelligt, fordi jeg har prøvet at bygge oven på et eksisterende, hvor jeg skulle have lagt noget yderligere ind i. Og så bliver det en lille smule teknisk, fordi så skal man ind og kopiere koderne og lægge ind i den originale, hvis det var det spørgsmålet gik på. Hvis det var der, hvor man er inde i chatbotten og skriver med den, der som regel beholder den det. Nogle gange så får den et eller andet udfald, og så sker der noget mærkeligt. Jeg har gjort det, at jeg som regel starter forfra, og så simpelthen tager den helt fra scratch, og så lægger det til, som jeg har ændret. Hvis den begynder at blive for irriterende. Ja, det jeg gør nogle gange til den, det er, at jeg i prompten, og hver gang jeg skal lave en ændring, så siger jeg, du skal ikke lave andet om, end det jeg skriver nu, den ændring. Alt andet skal bibeholdes, som det er nu. Det er, så nogle gange lægger den ind, så giver det en sikkerhed for, at den ikke går og spøjter det ud og finder på noget helt nyt. Fordi den skal altså lige holdes lidt på stien, ikke? Ja. Så det er det. Hvis der er spørgsmål, ellers så er vi tiden jo faktisk lige præcis gået. Det er jo sådan, det er, ikke? Vi har lagt 2 spørgsmål ind, som gerne skulle dukke op det øjeblik, at vi lukker webinaret, og så vil vi håbe, at du vil svare på det. Det er lidt om I synes godt om det her, og hvis I har nogle forslag til, hvad vi ellers kunne snakke om, fordi Lille og jeg kan snakke meget om alt muligt, men vi vil nok holde os til kun en halv time, for at det er meget godt. Ellers bliver det bare for vildt, ikke? Så, det kunne det godt blive. så jeg tror egentlig bare, at vi må sige, at tiden er lige præcis gået, så tak fordi du var med. Og jeg kan se, Heidi, hun skriver noget om, at det er det der med, at man tager den fulde kode til sidst. Ja. Den kan man jo altid kopiere selve koden med JavaScript og HTML-koden ud og have den.
Og så kan man jo rette i den, hvis man kan finde ud af det, ellers så knalder man den over i en anden chatbot og kører videre derover måske. Ja. Det kan også være en mulighed. Men tak fordi I var med. Det var simpelthen dejligt at se så mange, der er interesseret i det her, fordi jeg tror ikke, vi stopper her. Altså det her, det er fuldstændig revolutionerende i forhold til at lave digitalt materiale. Og så er det så sjovt. Ja, men det er fedt, at man kan få lavet noget blødt, så man sidder og drømmer om, at man kunne lave noget. Jamen det kan man. Og vi ved, at om 2 måneder, så kan vi mere. Eller også, men altså selvfølgelig skal man øve sig. Altså, det er jo, nu skal vi jo også lige, vi har brugt mange timer på at øve os på det her, men så det skal man. Man kan godt være heldig at få et første shot, der virker, men man skal også nørkle lidt med det selv.